Klokken er nu 9, og der er stuegang ved undertegnede og vores student, Studine Signe. Ja, eller bare Signe. Ja. Hansen her kom ind klokken 3 i nat med ondt i halsen. Og hvordan går det så i dag, Hansen? Helt forfærdeligt! Jeg har mega ondt i halsen. Og jeg hoster konstant. Og så har jeg været snottet i 2 dage. Det lyder helt forfærdeligt. Det er det også. Og min kone gider ikke at passe mig mere. Men sig mig, er der noget, der kan lindre symptomerne? Ingenting. Altså lidt whisky og Ben Jerry's er godt. Javel. Og hvad fejler denne patient så? Er han ikke bare lidt forkølet? Nej. Dette er den frygtede, den berygtede mandeinfluenza. Og hvad er det så, der er vigtigt at huske på, når vi har sådan en patient? Hvis der kommer målbar feber, er det vigtigt at skelne mandeinfluenzaen fra den madefarlige meningit. Meningit? Ja. Er det ikke i første omgang relevant at måle temperatur rektalt? Jeg tror, jeg har fået det lidt bedre. Ja, godt. Og, næste patient. Ja, her har vi Brian på 28, der kom ind klokken 4 i nat. Ja, damen er sgu blevet sur på mig, der ikke kan løfte støvsugeren og taber ting, når jeg vasker op. Og det sidder sådan ud i fingrene, når damen spørger mig, hvad jeg har lavet i går aftes. Og talen er blevet den snøvlende. Glimrende. Og er der noget, studinen kunne tænke sig for uddybet? Din tale bliver snøvlende i hvilke situationer? Og jeg drikker bajer. Og er der andre situationer, hvor er der andre situationer end støvsugning og opvask, hvor du ikke kan løfte ting? Du ser jo meget sådan stærk ud. Det kan du fandme tro. Bænker fucking 100 kilo. Udmærket anamnese. Og har vi så et bud på en diagnose? Er han ikke bare lidt doven og fuld? Nej. Dette her er jo et klassisk skoleeksempel på mandemyasteni. Mandemyasteni. Hvad gør man med det? Det er ingenting. Det er uhelbredeligt. Han er jo en mand. Ej, det forstår jeg simpelthen ikke det her. Nej, det gør du vel ikke. Er det ikke bare funktionelt? Funktionelt. Funktionelle lidelser, det er jo kun kvindemennesker, der får den slags. Okay. Og hvor sidder lesionen så i det her mandemyasteni? Er det også en sygdom i den neuromuskulære overgang? Og hvad med neurofysiologi? Skal vi ikke have det? Neurofysiologi? Det lyder som noget, der gør ondt. Ja, det kan godt nive lidt. Jeg tror, jeg har fået det bedre nu. Prøv at høre, er en eneste herinde, der synes, det er lidt mærkeligt. Mandemyasteni, mandeinfluenza, meningit. Det er ikke nogen tilstand, jeg har læst om det i Adams and Victors. Er det ikke bare noget, du finder på?
jeg har fået afasi, og sig nu der. Nå. Så blev Jens rigtig mundlam igen. Men vi kan vel ikke udelukke en manpopleksi?